Goddag, tak. Goddag, Martin. Hyggeligt Godt at se dig. Så vi sidder her i dag, vi skal svare på nogle spørgsmål, vi har fået omkring avancerede behandlinger. Og vi har valgt det på den måde, at jeg læser et spørgsmål op for dig, og du giver et svar, og jeg kommenterer også på det, hvis jeg har noget at tilføje, og så læser du et spørgsmål op for mig, og så kører vi det på den måde. Kommer igennem alt sammen. Det er en aftale. Godt. Så det første spørgsmål til dig, Martin, det er, hvordan adskiller avancerede behandlinger sig fra traditionelle lægemidler, som man kan tage ned fra hylden? Jeg har faktisk aldrig set en præcis definition på avancerede behandlinger. Det er sådan et begreb, der har snedet sig ind i de senere år. Men som jeg forstår det, så er det behandlinger, der adskiller sig fra traditionelle behandlinger ved det noget, der kræver et større setup, end hvor man tager en medicin ned fra en hylde eller bestiller det i et nærliggende apotek. Altså noget, der kræver et større setup, og som kræver en lidt længere proces end en almindelig medicin. Det kan for eksempel være genterapi og celleterapi og lignende. Det er jeg enig med dig i. Man kan sige, at nogle af genterapierne er måske ikke så avancerede i form af, hvordan det skal gives. Men det er vel også mere det her med, at det ændrer kroppen eller ændrer generne på varige sigt, ikke? Eller på varige ændringer i kroppen. Jo, det er mere indgribende og man kan ikke lige gøre det om igen. End at tage en medicin, det er fuldstændig rigtigt. Det er også sådan, jeg forstår det. Men som sagt, jeg har ikke set en præcis definition. Men der må have været et behov for et nyt begreb. Men hvis vi nu accepterer det begreb, så er der et andet spørgsmål her, og det handler om forskellen på de målrettede behandlinger og avancerede behandlinger. Det lyder sådan her: avancerede behandlinger nævnes ikke i strategien for personlig medicin. Det gør målrettede behandlinger. Der står, og det er citat: ved hjælp af genetisk viden om sygdommens og den enkelte patients karakteristika, kan vi diagnostisere sygdommen bedre og i højere grad målrette behandlingen. Citat slut. Avancerede behandlinger er kendetegnet ved, at de laves ud fra patientens egne gener eller celler eller væv. Er avancerede behandlinger så i virkeligheden personlig medicin version 2.0? Det var et langt spørgsmål. Altså, jeg tænker da, at avancerede behandlinger, som de er i dag, hvor man modificerer patienters egne celler, eller hvor man giver genterapier, der er målrettet bestemte genetiske defekter, f.eks. sejlsanemi eller blødersygdomme, i virkeligheden er personlig medicin i meget høj grad. Og jeg mener også, at det nok er noget af det, den form for personlig medicin, der er bedst evidens for, og som man i virkeligheden burde prioritere rigtig højt. Jeg er meget enig i det svar. Altså det er den glidende overgang fra personlig medicin til hvad vi kalder avancerede behandlinger. Og ligesom jeg før synes, at der måske var en mangel på en definition af det begreb, vi talte om, så er der jo heller ikke noget en klar definition på målrettet eller targeteret eller personlige behandlinger. Det er også noget, der er snedet sig ind. Det er bare et lidt ældre begreb, derfor har vi vendt os til at bruge det i flæng. Men i virkeligheden er jeg ikke sikker på, at vi nødvendigvis mener det samme, når vi siger målrettede behandlinger. Nej, jeg tror, at målrettede behandlinger er nok noget, der er kommet i forbindelse med personlig medicinstrategien, hvor man har en idé om, at man kan sekventere en tumor og finde en bestemt genetisk defekt, og så målrette lige præcis den. Men vi ved også bare, at for mange kræftsygdomme, specielt dem vi arbejder med, der er det ikke godt nok at targetere en enkelt genetisk defekt, altså eller en mutation. Der skal man ramme mere globalt, og det er jo det, som nogle af de avancerede behandlinger i hvert fald gør, for eksempel CAR-T-behandlingerne. Det ville være dejligt, hvis vi kunne, men vi er der ikke helt endnu. Nej. Jamen, det næste spørgsmål, Martin, det er til dig. Det handler om Danmarks styrkeposition inden for forskning. Danmark er verdensmester i befolkningsdata, fordi vi har så omfattende registre. Udgør det en europæisk eller global styrkeposition, fordi vi hurtigt kan identificere de patienter, der kan have gavn af de nye avancerede behandlinger, så snart den er anbefalet som standardbehandling? Og hvis ja, udnytter vi så den styrkeposition godt nok? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at tingene måske bliver blandet lidt sammen. Der er ingen tvivl om, at vi er førende inden for registerforskning, og det er der mange gode grunde til. Og det er en position, vi skal være stolte af og glade for at holde fast i. Det giver mulighed for noget forskning, som ikke bare er danskerne til nytte, men også hele verden til nytte, og det kan være forskning, der er med til at identificere behov og problemstillinger, som i sidste ende kan lede til behandlinger. Når vi så har en ny behandling, som er det, vi taler om her, så er jeg ikke sikker på, at vores register hjælper så meget. Det er ikke sådan, så vi bliver opmærksomme på patienter med behov
for en ny targeteret behandling, fordi vi har nogle registre, som vi ikke ville være blevet opmærksom på i øvrigt. Jeg tror ikke, det er lige der, det spiller en rolle. Det kan have en rolle, når man så har indført en ny medicin, og man retrospektivt kigger tilbage på forskellige aspekter af gavn af den behandling. Der kan registre, det vi kalder real world data, der kan registre også have en rolle at spille. Og også fremadrettet, når man skal følge for bivirkninger på sene bivirkninger på lang sigt og efter mange år. Ikke? Men jeg tror i virkeligheden også, at det er jo ikke sådan, at de patienter, der skal have genterapi, eller i hvert fald avanceret behandling inden for hematologien, altså dem, som for eksempel har kræftsygdomme, det er jo ikke nogen, vi finder i et register. De kommer jo ind hver dag. Ikke i den situation, hvor de har behovet. Det er lang tid før og lang tid efter, at behandlingerne er givet, at det rigtigt spiller en rolle. Det er jeg helt enig i. Så er det næste spørgsmål til dig, Tarek. Det lyder sådan her. Politikerne er optaget af, at Danmark skal tiltrække flere kliniske studier. Kan de avancerede behandlinger være en løftestang hertil, og er de det i dag? Altså, Danmark er jo rigtig dygtige inden for kliniske studier, og vi er nogle af dem, der har allerflest kliniske studier per indbygger, eller rekrutterer rigtig godt. Det er du blandt andet også en del af historien inden for fase 1, i hvert fald i hematologi. Jeg tror ikke, de avancerede behandlinger er en løftestang til at tiltrække kliniske studier, fordi som der også er blevet påpeget også i medierne, vi har ikke været de første til at tage avancerede studier ind, og når firmaer, der har nye avancerede behandlinger, skal se sig om efter et sted og udføre nye forsøg med avancerede behandlinger, så vil de ofte have nogen, der kender det lidt i forvejen, eller har styr på det i forvejen. Så derfor kan det jo godt være, at vi har været lidt sene til at indføre nogle af de avancerede behandlinger, virkelig vil være det modsatte af en løftestang. Men jeg tror bestemt i fremtiden, at vi, når vi får indført de her ting, som CAR-T, som allerede starter til næste år, så tror jeg nok, vi skal komme med igen. Altså Danmark er dygtig i klinisk forskning, det er der ingen tvivl om. Helt enig. CAR-T er et godt eksempel. Det er jo en af de avancerede behandlinger. Og det er et område, som har vundet stor indpas inden for lymfekræft, som både du og jeg beskæftiger os med. Og et område, hvor vi har været ret sene til at ibrugtage ny teknologi her i Danmark. Der, hvor jeg leder den meste af min kliniske forskning, som er fase 1-enheden på Rigshospitalet, der har vi faktisk fået adgang til nogle CAR-T-studier, der snart åbner, hvor vi blandt andet er blevet udvalgt, fordi vi, undskyld udtrykket, er lidt et uland CAR-T-mæssigt, så vi havde mulighed for at inkludere nogle patienter, som i alle andre lande omkring os ville have blevet tilbudt en standard CAR-T, som vi så ikke nu har adgang til i Danmark. Men det er et specielt eksempel. I de fleste tilfælde, der vil det i hvert fald på længere sigt være en hæmsko, hvis vores standardbehandlinger ikke er nogenlunde på niveau med den højeste standard i resten af Europa. Og det vil med tiden betyde, at vi bliver valgt fra til kliniske studier, hvis vi ikke nogenlunde lever op til den europæiske standard. Ja, og det handler jo ikke engang bare om standardbehandling, det handler også om den erfaring, man får i at håndtere tingene, som firmaen jo formentlig også kigger på. Ja. Næste spørgsmål til dig, Martin, det er vurdering og adgang til de her behandlinger. Hvordan vurderes de nye avancerede behandlinger, og synes I, at metoden er tilstrækkelig og transparent? Den del af vurderingen, som jeg har et vist indblik i, ligesom du, det er den vurdering af benefit versus risiko, det vil sige værdien, gavnen versus bivirkningerne og de uhensigtsmæssige virkninger i øvrigt, som foretages i den europæiske lægemiddelagentur EMA. Og det er en meget grundig, meget tilbundsgående vurdering, der foregår der, som baseres på snart sagt alle de data, som er tilvejebragt i forbindelse med udviklingen af en ny behandling eller et nyt lægemiddel. Det er en vurdering, jeg har meget, meget stor tillid til, og det synes jeg også, der er god grund til at have. Så foregår der en række andre vurderinger, inden man i brug tager, eller på den sags skyld finansierer et nyt lægemiddel, som jeg har dårligere indblik i. Men selve den vurdering, der ligger til den europæiske godkendelse, som er den, der gælder i Danmark også, fordi vi er et EU-land, den er grundig, den er dybdegående, den er kritisk, og den fortjener tillid. Fuldstændig enig. Var der mere i spørgsmålet? Jamen, det var også, om det var transparent, og det mener jeg også, det er. Altså, EMA's rapport er også offentlig, og man kan læse, hvem der har behandlet, og hvordan det er behandlet. Det kræver, man har god tid. Det gør det, men det viser også bare, at det er fordi, det er grundigt. Ja, det er nemlig rigtigt. Nu er der et spørgsmål til dig, Tarek. Hvordan fungerer vurderingen af nye avancerede behandlinger i andre lande sammenlignet med i Danmark? Det ligger lidt op i det, vi lige har talt om. Ja, så hvis man er et EU-land,
så bliver alle kræftlægemidler jo godkendt i EMA, og dermed så er ligesom den første godkendelse jo fuldstændig ens i alle lande. Når man så snakker om det her med vurdering af avancerede behandlinger, så foregår der også på national vis i alle EU-lande en vurdering igen, fordi at der er sådan en Health Technology Assessment, som er forskellig fra land til land, men hvor man vurderer, om den her behandling nu i virkeligheden er bedre end det, man gør i forvejen, og også i mange lande, også om det er den ekstra omkostning værd. Og der er det vidt forskelligt i de forskellige EU-lande, hvordan man gør det her. Altså i Danmark har vi Medicinrådet, der gør det. I andre lande har man måske andre typer råd, der tager sig af det her, og i nogle lande er det, kan man sige, en meget prisbevidst vurdering, og andre lande er det måske mere liberalt forsikringsbaseret sundhedsvæsen, hvor man kan forsikre sig ekstra, så man kan sige, at jeg tror, vi i Danmark mange har syntes i de sidste år, at vi har haft en meget restriktiv tilgang til nye lægemidler. Men som vi også snakker om før, så er det jo også noget, der på mange måder har bevirket, at vi måske betaler mere rimelige priser i dag, end Danmark gjorde tidligere, hvor man ligesom ikke stillede spørgsmålstegn med det her, og dermed bare betalte, hvad det kostede. Og der er ingen tvivl om, vi har ikke råd til bare, kan man sige, at betale, hvad det koster længere. Vi er nødt til at stille spørgsmålstegn ved, hvad den rimelige pris er også. Men det du beskriver er i virkeligheden, at der er flere lag i den vurdering, fordi udover den helt rå vurdering af gavn versus bivirkninger, som foregår europæisk, og som er enormt grundig og meget objektivt, og som du også sagde, meget transparent, så er der forskellige andre lag, og et helt tredje lag, som vi kunne nævne, det er jo de guidelines eller retningslinjer, som folk som du og jeg skriver, de er for så vidt ikke afhængige af den godkendelse af et bestemt lægemiddel. Det er mere behandlinger af sygdomme og patientgrupper, men hvor tilgængeligheden til nye behandlinger selvfølgelig også indgår i de muligheder, vi har for at lave anbefalinger inden for bestemte sygdomme og situationer. Så der er sådan forskellige lag. Du nævner, at vi de senere år har haft lidt dårligere behandlinger. Det er fuldstændig, jeg er helt enig. Indtil for få år siden, der havde vi næsten adgang til alt, man kunne ønske sig. Jeg ved ikke, om jeg er enig om, at vi har haft både og. Altså, jeg sagde egentlig ikke dårligere behandlinger. Jeg sagde, at vi har haft en mere restriktiv tilgang til det, og der er ingen tvivl om, at der er nogle ting, og det ved du også, og det er også, kan man sige, noget, vi har diskuteret meget, at der er nogle ting, vi gerne ville have haft adgang til tidligere. Men der er ingen tvivl om, at der er også, kan man sige, der er også ting, der bliver godkendt i EMA på basis af et enarmet forsøg, hvor man med rimelighed kan stille spørgsmålstegn om, man er helt sikker på, at det nu er så bedre, end det man gør, og om det er den ekstra omkostning værd. Og det har vi også lige snakket om tidligere, før vi startede, at vi er også enige om, at Danmark faktisk har rigtig, rigtig god kræftbehandling generelt, og super godt sundhedsvæsen. Absolut. Men det er ikke alle steder, vi er i front længere. Der er i hvert fald sket en opbremsning de sidste 4-5 år, som inden for det felt, du og jeg beskæftiger os med, har kunnet mærkes meget, meget markant efter min mening, og det er jo ikke ensbetydende med, at vi generelt giver en dårlig behandling. Det er jeg fuldstændig enig i. Men der er sket et stemningsskift inden for det, vi beskæftiger os med, og det gælder nok også en hel del andre områder, i hvert fald inden for kræftbehandling. Man kan sige, for de fleste patienter, så er vi på topniveau. Ja. Men der er nogle grupper nu, som måske ikke får helt det, man kunne have fået i andre lande. Helt enig. Det er en god kort formulering. Så er der et spørgsmål fra Rasmus Lund Nielsen fra Moderaterne, formand for Folketingets Sundhedsudvalg. Og han spørger dig, Martin, ofte er der usikkerhed omkring de avancerede behandlingers effekt og bivirkninger på lang sigt. Mener I, at det er etisk forsvarligt at tage disse behandlinger i brug, når vi er usikre på langtidseffekterne? Ja, det er et godt spørgsmål, og heldigvis enkelt at svare på. Det mener jeg helt klart er etisk forsvarligt, når noget har været igennem, når en ny behandling eller en ny medicin har været igennem EMAs godkendelsesproces, så lever det op til de højeste krav, som jeg har behov for at kunne udskrive en ny medicin som læge. Det fritager ikke os eller andre aktører involveret for forpligtelsen til at følge både de gavnlige og de skadelige virkninger af et lægemiddel i lang tid, og i nogle af de avancerede behandlingers tilfælde, der er det i rigtig lang tid, det er op til flere årtier, og man skal følge og blive ved med at indberette nye og uventede og alvorlige bivirkninger. Så det er ikke noget, hvor man kan sætte 2 streger under, så snart den første godkendelse foreligger. Men med det udgangspunkt, at en behandling eller et lægemiddel er godkendt, der mener jeg bestemt, at der er
tilgængelig, der er viden nok tilgængelig til, at vi kan udskrive med stor tryghed sådan præparater. Det gælder også de avancerede behandlinger, som jeg har indblik i. Fuldstændig enig, og i virkeligheden så synes jeg ikke, at usikkerheden omkring langtidsbivirkninger adskiller sig væsentligt fra usikkerheden omkring langtidsbivirkninger, så meget andet medicin, der ikke kan reduceres for som avancerede behandlinger, fordi på det tidspunkt, hvor man tager anden former for medicin i brug, så har man også kun måske 2-3 års opfølgning, og der dukker jo desværre nogle gange nogle ting op, man ikke vidste fra starten af. Det har der også gjort tidligere, og det gør der formentlig også med de avancerede behandlinger. Men mange af de patienter er jo så akut syge, hvor kan man sige, at de uden behandlinger måske vil dø af en sygdom inden for kort tid, at den her usikkerhed omkring langtidseffekter måske er noget, man også er nødt til at acceptere. Og det har vi også altid gjort ved lægemidler mod kræft for eksempel. Men det er da en vigtig balance at have med. Det er kræftsygdomme og ofte livstruende, dødelige kræftsygdomme, vi har med at gøre, og det er i det perspektiv, man skal se de risici, som vi og vores patienter er villige til at løbe for at opnå en given effekt. Og det er klart, hvis det var hovedpine eller hænderrysten, vi behandlede, jamen så ville man jo ikke acceptere de samme risici, det er klart. Og man kan også sige, med de avancerede behandlinger, er man faktisk på en helt anden måde end andre behandlinger meget mere opmærksom på at lave den her langtidsmonitorering, og også implementeret det og pålagt det i registre, EBMT-registrene i EU. Så vi kommer også at få gode data på langtidsbivirkninger på sigt. Det her spørgsmål, det er fra Karin Liltorp fra Moderaterne, medlem af Folketingets Uddannelses- og Forskningsudvalg. Og det lyder sådan her. Jeg ved jo, at mange af de her nye avancerede terapier er utrolig dyre, sådan ved første blik. Men de er jo så også med til at helbrede mennesker og få skabt gode liv igen. Og det jeg godt kunne tænke mig at vide om, det er, at man har de modeller, der skal til, de regnemodeller, der skal til for ligesom at vurdere, hvornår medicinen er pengene værd. Har man en eller anden model, der siger, hvor meget et menneskeliv værd, når man enten godkender eller afviser et produkt? Jeg vil sige, de regnemodeller, der skal til for at finde ud af, om en behandling er prisen værd, er jo noget, der foregår i Medicinrådet, og det er en meget, meget teknisk disciplin, i virkeligheden noget, der kræver rigtig meget ekspertise og beregning. Så det er ikke noget, jeg kan sige, jeg vil kunne gøre, og det er heller ikke noget, jeg kan forholde mig til, om de er gode, eller om de er fejlbehæftede. Man kan sige, der hvor man måske er anderledes stillet ved nogle af de her meget dyre behandlinger, specielt nogle af genterapierne, er jo, at de måske helbreder patienter med genetiske sygdomme, med sejlcellanemi, med thalassemi, med blindhed. Og det kommer til at give de her mennesker et helt andet liv. Også, kan man sige, når man tænker på, når der bliver stillet spørgsmål ved priser, også, kan man sige, et andet liv med den hjælp, som nogle mennesker skal have i sundhedsvæsenet mange år frem, hvis man har sejlcellanemi eller thalassemi, eller hvis man har en blødersygdom, man kunne helbrede med genterapi. De patienter har normalvis gået i sundhedsvæsenet måske 30, 40, 50 år, fået transfusioner og fået rigtig tung behandling. Så jeg tror egentlig ofte det, man stiller spørgsmålstegn ved, når man snakker om den høje pris her, det er i virkeligheden, det er meget anderledes i, at man betaler det hele med det samme, og der er heller ikke nogen, der har lyst til, eller det er færreste, der går hen og lægger kontanter for en bil og siger, at her har man, altså det er en helt anden form for udskrivning, og det gør selvfølgelig, at man ryster lidt på hænderne og tænker, kan det her virkelig være pengene værd, hvis man skal give 10 millioner for en behandling upfront. Men at dit svar understreger, at det er en utrolig kompleks vurdering selvfølgelig, om en behandling er pengene værd. Og jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal foretage den vurdering, hverken generelt eller når jeg sidder foran den enkelte patient. Men jeg er fuldstændig enig med dig i, at det er mange af de her nye behandlinger, de avancerede behandlinger, det er behandlinger, der gives én gang, og i nogle tilfælde med mulighed for helt at helbrede kræftsygdomme eller andre sygdomme. Og det må være rigtig, rigtig svært at sammenligne det med de udgifter og omkostninger, der er forbundet med et liv mere eller mindre kronisk på medicin og med udsigten til aldrig at blive helbredt og måske aldrig nogensinde at være arbejdsdygtig. Det må være rigtig svær vurdering at lave, og ja, som sagt, jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal lave den. Det er virkelig ikke vurderinger, som læger, der sidder med patienterne, skal lave. Vi skal, kan man sige, have en rettesnor
at rette os efter fra Medicinrådet eller fra andre instanser, men det er aldrig noget, man kan sidde og vurdere over for de enkelte patienter. Enig. Vi må gerne være ansvarlige, men det store regnestykke, det er taknemmelig for, bliver lavet et andet sted. Kommer det næste spørgsmål, det er fra Dorte Adelsbæk fra Venstre, næstformand for regionernes sundhedsudvalg og regionsrådsmedlem i Region Sjælland. Hun siger, det er i øjeblikket svært at se, at sundhedsvæsenet kan prioritere de eksisterende midler til nye avancerede behandlinger, når det vil betyde færre ressourcer, tid og personale til andre sygdomsgrupper. Hvad ser I af løsningen på dette? Og har industrien også et etisk og moralsk ansvar i forhold til prisen på disse behandlinger? Jeg tror, introduktion af en ny kategori af behandling, som er ressource- og mandskabskrævende, det er svært i det sundhedsvæsen, som vi har for tiden, nu om dage, at gøre uden at tilføre midler dertil. Når det så er sagt, så er det ikke sådan, så det nødvendigvis på længere sigt til enhver tid vil være en udgift at indføre en ny behandling. Fordi med en ny behandling, som er succesfuld og som hjælper patienterne og gør dem mere til borgere og mindre til patienter, så vil man forhåbentlig i langt de fleste tilfælde på længere sigt opnå en besparelse ved at patienter ikke trækker så meget på systemet, at de er mindre syge, og at de har mindre behov for gentagende og i øvrigt ofte dyre behandlinger, der både kan kræve penge og mandskab. Men jeg tror ikke, man med succes kan både med den ene hånd sige, nu indfører vi den her nye teknisk krævende, ressourcekrævende behandling, og så samtidig sige, det må ikke koste nogen penge eller ressourcer noget sted, at det skal tages fra det eksisterende budget. Jeg tror ikke, det er ikke en let måde at få tingene til at hænge sammen på. Den anden del af spørgsmålet var, hvorvidt industrien havde et etisk og moralsk ansvar for prisen på behandlingerne. De har i hvert fald et ansvar for prisen, fordi den er de jo med til at sætte, altså industrien. Og det prissætning foregår jo i et samspil mellem kunde og, som er det offentlige sygehusvæsen i Danmark. Andre lande er det forsikringsselskaber eller private, men i Danmark er det jo det offentlige og så industrien. Så der er bestemt et ansvar. Hvorvidt det ansvar er moralsk, etisk, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Det har jeg ikke forstand på hverken makro- eller mikroøkonomi nok til. Men det er da klart, at jeg synes, at som repræsentant for systemet, så håber jeg da, at man i det offentlige føler et stort ansvar for at gøre den pris så lav som muligt. Og der taler jeg ikke som læge, men som skatteyder. Men der har vi jo så også Medicinrådet og Amgros, der sørger for at forhandle med firmaerne i hvert fald. Ja, og det er en vigtig rolle. Det er noget, vi har talt om ved en anden lejlighed, Tarek. Men den opbremsning, som vi nævnte for kort tid siden i adgangen til nye lægemidler, den blev forudgået af en periode, hvor vi nok generelt, i hvert fald inden for kræftområdet, som vi har forstand på, betalt for meget for medicin. Der var adskillige eksempler på lægemidler inden for vores område, lymfekræft og beslægtede kræftsygdomme, hvor man betalte i Danmark indtil for bare 5 år siden cirka dobbelt så meget for præcis den samme medicin, som man gjorde i for eksempel Norge og England, hvor man havde råd og organer, der styrede den her prisdannelse. Så der er jo ingen tvivl om, at alle aktører har et ansvar for, at handelen er rimelig. Og det er den selvfølgelig ikke, hvis industrien alene sætter prisen. Hvorvidt det gør dem etisk moralsk ansvarlige, det skal jeg ikke kunne sige. Og man kan også sige, at den periode, du refererer til, var jo også en tidspunkt, hvor der var ganske få dyre behandlinger, hvor man måske havde råd til den fremgangsmåde, men i dag er der jo rigtig, rigtig mange nye dyre behandlinger til kræftsygdomme, og der holder den model, vi havde engang ikke længere. Vi er kommet længere ned af skruen uden ende. Det er der ingen tvivl om. Jeg vil lige sige til det der med, om det kan løses inden for de eksisterende midler. Jeg tror, som du siger, at jeg er helt enig med dig i, at på sigt, så bliver det jo ikke en ekstra omkostning at have de her behandlinger. Det kommer bare til at erstatte noget andet, men nogle af de her behandlinger kræver, at man ændrer sin arbejdsgang temmelig meget, og du ved også, og jeg ved, og alle ved, at vi har travlt, og jo mere travlt man har, des mindre evne har man til at omstille sig. Så gør man alting, som man plejer, fordi det er det, der kræver lavest energi. Okay. Og altså, derfor tror jeg, at man skal prioritere satsmidler eller et eller andet for de her omstillinger, de kræver, når man har 5 år, man skal omstille sig. Det kræver helt oplagt nogle særpuljer, det er der ingen tvivl om. Men altså, i nogle tilfælde har vi en bil, der kører på firkantede hjul, og der kræver det jo en eller anden form for ekstra investering at købe de runde hjul. Ja. Men det kan godt være en god forretning på længere sigt. Bare opdage, at det kører på firkantede hjul. Ja. Nå, et nyt spørgsmål.
Det er til dig, Tarek. For nylig var Medicinrådets formand i medierne, hvor han udtalte, at de som læger selv burde have været mere proaktive i forhold til at udvikle en national strategi for produktion af CAR-T-celleterapi, udenom industrien i stedet for at kritisere Medicinrådets metode. Hvad tænker I om det? Og hvilke udfordringer ser I ved, hvis man udelukkende skulle producere behandlingerne i akademisk regi? Altså det første, jeg vil sige, er, at vi har været uenige, mange lymfomlæger har været uenige i nogle af Medicinrådets beslutninger, men der er ingen tvivl om, at jeg personligt, og også jeg er sikker på mange af mine kolleger, har rigtig stor respekt for det Medicinrådet gør, fordi at det er en svær situation, de har, eller en svær rolle, de har, hvor man nemt får en masse uvenner, men hvor man i virkeligheden er nødt til at tage nogle upopulære beslutninger nogle gange. Til det her med, om vi bare skulle have lavet det selv, der vil jeg sige, at på Rigshospitalet og i Odense arbejder man jo blandt andet med de her ting, og I har en protokol, hvor I også inkluderer patienter, og I virkeligheden også har inkluderet patienter fra hele landet. Det har ikke kun været Rigshospitalet til gavn, det har også været patienter fra Jylland og fra Fyn og alle andre steder, så det har på mange måder været et nationalt anliggende, men en ting er at køre det i et forskningsprojekt, hvor man kan sige, at man som patient indgår en aftale med et sted om at indgå i en behandling, hvor man ikke er helt sikker på benefit risk, og man ikke er helt sikker på, om behandlingen virker præcis, som man tror, man er heller ikke helt sikker på bivirkningerne, og andet er at tage det ind i en rutine, hvor jeg synes, at hvis vi som stat eller regioner begynder at producere lægemidler rutinemæssigt til brug i hver dag til de næste patienter, så bliver vi også underlagt nogle helt andre krav. Dels produktionssikkerhed. Det duer ikke, at fordi en er syg eller en siger op, så kan vi ikke lave det den næste måned. Vi skal kunne levere det med den samme kvalitet, som firmaerne er underlagt, og vi skal også kunne dokumentere for eksempel, at det er lige så godt, eller måske endda bedre, end det, som firmaerne leverer. Og hvis vi stiller alle de krav, så er jeg ikke sikker på, at det er så billigt, som man tror igen. Men det er ingen tvivl om, at det er jo nogle behandlinger, hvor vi er en del af produktionskæden allerede, i hvert fald CAR-T for eksempel, og hvor det selvfølgelig er oplagt at tænke, at man bare lige gør det hele selv til sidst også, men det er noget, der kræver massive investeringer fra det offentlige, hvis man vil have en lægemiddelproduktion til sygehusene som en fast del. Det er en kæmpestor opgave, stort setup. Den CAR-T, du nævner, som vi blandt andet kører på Rigshospitalet i samarbejde med Herlev Center for Cancer Immunterapi, det er vigtigt at sige, kan på ingen måde heller dække det behov, der er i Danmark for de her behandlinger. Jeg vil også synes, det er vigtigt at understrege, at selvom vi taler om nye og avancerede behandlinger her, så den anke, som præsenteres i det spørgsmål, den kunne man jo sådan set også stille til en hvilken som helst anden form for behandling. Vi har mange lægemidler, som vi har, fordi de er godkendt på baggrund af nogle rigtig, rigtig store studier og mange data. Dem kunne vi jo også bare lave selv, hvis det var så let. Men det gør vi ikke, fordi vi har kun adgang til de godkendte, som er baseret på de bedste resultater. Og det samme vil jo gøre sig gældende for de avancerede terapier. Det er ikke sådan, at man bare kan kopiere en CAR-T. Det kan man ikke i Danmark, det kan man ikke i Kina eller nogen andre lande. Og så tro, at den er lige så god som det, der er godkendt af myndighederne. Så det er et lidt forsimplet syn, vil jeg sige, på behandlinger, hvad enten det er avancerede behandlinger eller mere traditionelle. Men der er jo ikke noget, der kan man sige, udelukker, at vi gør det. Det er bare noget, der virkelig kræver finansiering i en helt anden grad end almindelige forskningsprojekter. Det må man sige. Altså, det er jo heller ikke, politiet får heller ikke at vide, at de bare kan bygge deres biler selv. Så er der et nyt spørgsmål, Tarek. Det vedrører finansiering. Det er ikke det, vi har mest forstand på, vel? Og nu får du det alligevel. Hvor mener I, det politiske prioriteringsansvar skal placeres i forhold til at prioritere, hvilke behandlinger vi skal tage i brug i Danmark? Tør du svare på det? Jeg tør godt give et forsøg, fordi jeg forstår spørgsmålet sådan, om det politisk ligger i regionerne eller i regeringen. Eller hos dig? Eller hos mig. Altså nu er jeg ikke politiker, og nu spørger de jo til det politiske prioriteringsansvar, og vi har også lige sagt, at vi skal arbejde inden for nogle rammer. Vi kan ikke sidde og prioritere på enkelt patientbasis. Altså jeg tænker, at det skal ligge hos regeringen, fordi at regionerne har meget forskellig økonomi, og hvis man skal have nogle overordnede regler for, hvordan vi bruger nogle ting, og alle danskere skal have lige adgang, så skal det ligge centralt.
Det er min holdning. Jeg vil ikke synes, at det er de enkelte regioners ansvar at prioritere, hvilke behandlinger vi skal kunne give patienterne. Eller så kan patienterne jo begynde at rejse mellem regioner, og det kan man jo gøre, som man vil. Det vil ikke holde. Og kan man det i Danmark? Rejse frit mellem regionerne til de her avancerede terapier? Ja, det mener jeg da bestemt, man kan. Der er der frit sygehusvalg. Det kan godt være, at man så selv skal betale transportomkostninger, men det kan man jo gøre. Men det er faktisk muligt. Det er det. Ja. Så får du 13'eren her. Det er i orden. Bør finansiering komme fra andre steder end regionernes sundhedsbudget, hvis vi skal have mulighed for at tage flere af de nye avancerede behandlinger i brug? Ja, det har vi lige talt om kortvarigt. Altså, jeg, som du nævnte før, jeg tror, det er vigtigt, hvis man vil introducere en ny behandling, som kræver et lidt større setup. Det er ikke en tablet, man tager ned fra hylden, eller en infusion, man blander i apoteket, men en ny behandling, der kræver et større setup, en del uddannelse, måske nogle fysiske ressourcer, der skal ændres. Så tror jeg, det er vigtigt med engangsinvesteringer. Og som jeg nævnte før, så tror jeg i mange tilfælde, i hvert fald i de behandlinger, jeg har forstand på, som er på trapperne eller nyligt introduceret, at sådanne engangsinvesteringer kan med tiden, og det behøver ikke være mange år, tjene sig selv ind og måske ovenikøbet udgøre en besparelse. Fordi vi giver rigtig meget traditionel, ikke avanceret medicin, som vi giver længe og til høje priser. Helt enig. Så får du 14'eren, Tarek. Det lyder sådan her. Er det muligt for danske patienter at rejse til udlandet og modtage avanceret behandling, hvis Danmark ikke tilbyder behandlingen? Hvordan foregår det i så fald, og hvem betaler? Altså danskere kan jo rejse hvor som helst hen i verden og søge hospitaler, der er åbne for udlandske betalere. Og det er der også masser af eksempler på, der er danskere, der har gjort, både ved de avancerede, men også andre behandlinger. Man kan rejse til USA, hvis man har pengene til det. Man kan rejse til Tyskland. Patienterne betaler selv. Og det, der nogle gange slår mig ved de her historier også, og hele den her tankegang, det er, at vi i Danmark gør meget ud af, at der skal være lighed i sundhed. Men jeg synes i virkeligheden, når vi har et system, hvor det kun er de allermest velhavende, der kan rejse ud og betale selv, så har vi jo egentlig rigtig meget ulighed. Og derfor synes jeg også, det er så vigtigt, at vi får løst det her problem med adgang til avancerede behandlinger. Også til mennesker, der ikke har, kan man sige, ja, det kræver i virkeligheden, Martin, at man skal faktisk være rig for at gøre det, ikke? Altså, hvis man skal lægge 2-3 millioner kroner på bordet for at betale en behandling, som måske med 40% sikkerhed virker, ikke, så betyder det også, at for de fleste mennesker i Danmark, så skal man sælge hus og hjem, og det vil være en helt uoverskuelig investering, så man skal være meget velhavende for at kunne rejse ud og få de her behandlinger. Det er noget, der er de færreste forundt, og de færreste, som vælger. Men der er dog nogen, der vælger at gøre det. Jeg tror, både du og jeg har eksempler på patienter, der er rejst til andre lande for at få for eksempel CAR-T-celleterapi. Og i min erfaring er i hvert fald en lille håndfuld af dem, jeg har mødt og behandlet sidenhen, som egentlig havde foretrukket at betale for den behandling og få den i Danmark. Så havde de ikke behøvet måske betale så høj en pris, så mange flybilletter og hotelovernatninger, men nok også hellere ville lægge deres surt sammensparede penge i Danmark, og det kan man jo diskutere, hvorvidt det burde være muligt. Det er det ikke, som det er nu. Det er ikke muligt at købe sig til cancerbehandling privat i Danmark, og det kan jeg både se argumenter for og imod, at det er sådan. Jeg vil sige, at det er meget interessant for et land som USA, som jo bruger 3 gange så meget på sundhed, som vi gør i Danmark. Derfor er det ikke sammenligneligt. Der er den ulighed, du beskriver der, den er faktisk på en mange måder modsat, fordi sådan noget som CAR-T-behandling, det er faktisk tilgængeligt for alle patienter i USA. Der har en forsikring. Nej, faktisk også dem, der er i Medicaid og Medicare. Og der foregår godkendelsen af en CAR-T-behandling i løbet af få dage, mens i de private forsikringsselskaber, hvor de velhavende og arbejdende mennesker er forsikret, jamen der kan det tage op til mange uger og samtidig måneder. Det vil sige, at adgangen er faktisk lettere for dem, der er forsikret på en måde, der minder mere om os her i Danmark. Så det er ikke altid det vrides skævt i et land som USA. Men jeg giver dig fuldstændig ret i din generelle betragtning. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, det kræver en god pengepunkt at rejse til udlandet for de her behandlinger. Og medmindre man har rigtig mange penge, så stiller det også nogle familier i nogle frygtelige situationer. Ja. Det koster i CAR-T-tilfældene nogenlunde det samme som en gennemsnitlig ejerbolig, og det er de færreste, der har råd til det. Så er der spørgsmål nummer 15 her. Det er et spørgsmål fra Louise Brown fra Liberal Alliance, medlem af Folketingets Sundhedsudvalg. Jeg er faktisk rigtig glad for at få muligheden for at spørge eksperterne om noget i den her sammenhæng.
Jeg har på det sidste læst lidt op på og interesseret mig lidt for de her ATMP-behandlinger, og vil i den forbindelse gerne høre hvad I ser, at vi som politikere kan gøre for jer, og for alle de mennesker rundt omkring i vores land, der har behov for de her specielle behandlinger, for at det bliver nemmere at få behandlingerne, for at de bliver nemmere tilgængelige. Hvad kan vi gøre for jer? Det letteste svar er selvfølgelig at sige, at vi skal have en hel masse penge, fordi så vil det ikke være noget problem. Men det siger vi altid. Men det siger vi nemlig altid, og så derfor så er det måske lidt spændende at uddybe det lidt. Jeg vil sige, det er det, som man fra politisk side kan gøre, ud over at bevilge i hvert fald nogle af de penge, som vi prøver at argumentere for er nødvendige til de nye behandlinger. Jamen så er det at fortsætte med at med lovgivning støtte et miljø for uddannelse og forskning og udvikling i Danmark, som gør, at vi har forudsætningerne for at introducere de her behandlinger og forske i dem og tiltrække kliniske studier, der giver os erfaring med de her behandlinger på et tidligt tidspunkt. Og det synes jeg, Danmark der er vi godt stillet. Vi har været begunstiget af et politisk og administrativt klima, som har gjort det muligt for sådan nogen som dig og mig at bedrive klinisk forskning i verdensklasse i mange tilfælde. Og det er der mange grunde til, men politisk velvilje og et lovgivningsgrundlag, der gør vores arbejde relativt simpelt, også i sammenligning med mange af vores nabolande, det er virkelig noget, man kan gøre fra politisk side, uden at det koster penge. Samtidig kan det faktisk være en besparelse og forsimple nogle af processerne lidt. Det synes jeg er meget vigtigt. Jeg kan nævne nogle helt konkrete eksempler. Danske patienter er forsikret af Statens Selvforsikring, også hvis de deltager i kliniske studier finansieret af industrien. Sådan er der ikke nogen steder i udlandet, så vidt jeg er orienteret. Der er det komplekse juridiske aftaler, der skal til for, at patienter kan indgå i et offentligt sygehusvæsen i privatfinansierede studier. Det har vi ikke i Danmark. Det kan spare ugevis, månedsvis af tovtrækkeri mellem jurister i firmaer og det offentlige, som de tit oplever i andre lande. Der er mange andre eksempler. Vores gode adgang til vores offentlige registre gør os også attraktive som et klinisk forskningsland. Så der er mange ting, politikerne kan gøre, og jeg vil sige, at det vigtigste er i virkeligheden at vedligeholde det relativt simple system, vi trods alt har i Danmark, og lade være med at komplicere vores adgang til at forske klinisk alt for meget. Og til det hører naturligvis også en kamp i EU for ikke at øge kompleksitetsgraden, også når det gælder genetisk forskning og registerforskning alt for meget. Men nu er spørgsmålet også, Martin, for dem, der skal have behandling uden for kliniske forsøg og uden for forskning. Hvad tænker du, politikerne skal gøre der? Jamen, for vi har jo superforskning i Danmark, og vi har også rigtig gode forudsætninger for det, men der er også mange, der ikke er i forskningsprojekter. Absolut. Jamen, man kan sige, at de her nye avancerede behandlinger, de er jo ikke umagen eller pengene værd, hvis ikke man har et sundhedsvæsen, der ligesom kan supportere avancerede behandlinger. Og det vil sige, at bundniveauet skal ligesom være dækket. Vi skal have nogle afdelinger, der har ressourcestærke nok til at kunne pleje og støtte om de her patienter. Det klassiske eksempel er jo, at det hjælper ikke noget at operere en hofte, hvis man ikke har råd til at genoptræne folk bagefter. Det ved vi heldigvis godt, når det gælder ortopædkirurgi. Det er lidt mere svært gennemskueligt, når det gælder cancerbehandling, men fuldstændig det samme er faktisk tilfældet. Så vi skal have setup'et til at varetage alt det, der opstår omkring en behandling og i kølvandet på en cancerbehandling, og ikke bare selve den avancerede terapi. Det vil sige tilstrækkelige sengepladser, bemandede sengepladser. Ja. Sygeplejersker nok til at sørge for, at vi kan have vores sengeafsnit åben om natten og så videre. Og det er sådan nogle, det lyder sådan lidt banalt og kedeligt, men det er faktisk de helt konkrete problemer, vi står med. Det er virkelig det, vi ser mangler i Danmark, ikke? Jo. Martin Hutchings, du har udtalt dig til medierne om, at vi i Danmark skal være Skandinaviens førende eksperter i lymfomforskning. Hvad skal der til, for at vi kan blive det, og kan de nye avancerede behandlinger spille en rolle? Og så er der et link til et pressemeddelelse. Ja, det er rigtigt, det mener jeg, vi skal. Det mener jeg i mange sammenhænge, at vi er førende inden for klinisk lymfomforskning. Og det betyder ikke nødvendigvis, at vi er førende inden for
behandling af lymfomer, fordi der mener jeg på mange måder, at vi er meget jævnt på linje med vores nabolande. Men vi kan noget i Danmark inden for klinisk forskning, som giver os en fordel, og det er, at vi er et meget homogent land. Vi har utrolig lige adgang til sundhedsvæsenet, også med de forskelle, der eksisterer. Så har vi en meget, meget høj grad af tillid, som vi tager for givet mange af os i det daglige, men som i udlandet er helt utænkelig. Tillid mellem borger og system, og til systemet hører så nogen som dig og mig. Og så har vi en geografi, der gør, at selvom man kommer fra den helt modsatte ende af landet, som du gør i dag, så er det faktisk muligt at komme hertil på ganske få timer. Og det er vigtigt, når man skal have patienter i kliniske studier, at vi faktisk er så mobile. Det er noget andet end at rejse fra Syd til Nordsverige. Ja, og vi faktisk også, kan man sige, deler forskning, ikke? At der er ikke nogen barriere for at sætte patienter i hinandens protokoller, hvis der er et oplagt forsøg hos jer, som man tænker kan gavne en patient i Nordjylland, så har vi da jævnligt brugt os af den mulighed. Og det tænker jeg også, at det er en vigtig ting, at vi har det miljø i Danmark inden for lymfomforskning, at vi faktisk forsøger at støtte hinanden og hjælpe hinanden på vej, og kan man sige, danske hospitaler, selv Rigshospitalet, er jo i virkeligheden så små i international sammenhæng, at hvis vi ikke står sammen, og hvis vi ikke arbejder sammen, så er vi simpelthen for små enheder. Og vi svarer til cirka en region i et større europæisk land. Det er jeg fuldstændig enig med dig. Jeg tror sådan set, det gælder for cancerområdet generelt i Danmark. Den modsatte side, eller den anden side af det spørgsmål, er selvfølgelig, hvad er der af trusler for, om at vi kan have den ledende rolle. Og det er blandt andet, at vi sakker bagefter på området, der hedder standardbehandlinger. En virkelig, virkelig vigtig element, et blandt mange elementer i, at vi kan tiltrække de bedste kliniske studier, som giver vores patienter den bedste adgang til de nyeste behandlinger, jamen det er, at vores standardbehandlinger ligger, om ikke helt, men i hvert fald nogenlunde på linje med det øverste europæiske niveau. Og det er jeg sikker på, at vi generelt nok gør. Jeg tror, inden for vores område, som er lymfekræft, at det måske har haltet lidt bagefter, i hvert fald i mine øjne, de senere år. Og det er tæt på at være en trussel mod vores mulighed for at tiltrække de nyeste studier, at vores standardbehandlinger ikke længere er helt måske på europæisk niveau. Det er ikke en hemsko endnu, men det er tæt på at blive det. Så det er nok vigtigt, at vi ikke sakker for meget bagefter, men vi kan ikke altid have præcis det samme niveau som vores nabolande. Men det gælder jo ikke kun kliniske studier, fordi man kan sige, hvis vi ikke har den samme standardbehandling, hvis vi har meget sen adgang, for eksempel til avancerede terapier inden for lymfekræft, så bliver vores registerdata også i langt højere grad irrelevante for resten af verden. Hvis vi adskiller os fuldstændig, så kan den forskning, vi laver i kan man sige, med registerdata, måske ikke generaliseres til, hvordan ting går i USA og Frankrig og England, og dermed så bliver vi som et lille land. Så bliver vi relevante for nogle lande, vi ikke normalt sammenligner os med, om man så må sige. Det kan jo lyde lidt pessimistisk, så nu vi skal til at slutte, Clark. Og jeg ved, at når man laver podcast, så skal man slutte på en high. Det tror jeg, vi gør nu. Nu vil jeg stille det her spørgsmål. Hvor tror I, at danske patienter står om 10 år i forhold til at få adgang til nye avancerede behandlinger sammenlignet med i dag? Altså jeg tror, vi står rigtig godt, fordi vi har et rigtig godt sundhedsvæsen. Og selvom vi lige nu uden tvivl har problemer med at finansiere det, vi skal, og uden tvivl har hospitaler, der har rigtig, rigtig store problemer med at få budgetter til at hænge sammen, så tænker jeg, at vi er et af de rigeste lande i verden, og hvis vi ikke kan tilbyde vores borgere nogle af de bedste behandlinger, så er det fordi, vi prioriterer et eller andet forkert. Så jeg tænker, at vi står godt. Ja. Og jeg tænker også, at vi indhenter det, vi har tabt. Jeg er fuldstændig enig med dig. Jeg tror også og håber og har stor tillid til, at den opbremsning de sidste 4-5 år, som du og jeg har oplevet i adgangen til nye behandlinger, har været en nødvendig opbremsning for at kontrollere et prisniveau, der var løbet løbsk, men samtidig også en midlertidig opbremsning, hvorfra vi forhåbentlig fra nu af starten på, at vi ligesom følger med igen. Måske ikke nødvendigvis på det allerøverste niveau, hvor de allerrigeste lande og allermest behandlingsivrige lande hører til, men i hvert fald i den europæiske topklasse, hvor vi selvfølgelig hører hjemme. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Det har været super hyggeligt at snakke om det her komplicerede emne, Martin. Rigtig godt. Altid godt at høre dine meninger.